Gregers skal lave challenge på måde, ikke? Hvordan? Strik halvdelen den her hver. Okay? Nu går jeg i gang. Og så skal jeg løbe en hel runde i haven. Så skal jeg 10 gange rundt om den her. Okay. 6, 7, 8, 9, 10. Og så skal jeg skyde til bolden. Så er det hende, der filmers tur. Der blev man sgu svimmel. Der skal noget af den være tilbage, fordi at så har vi drukket halvdelen af det hver. Sådan der. Så skal hun løbe. Ups, undskyld. Så 10 gange rundt om det der ting. Det er du fandme dårlig til. Så skal vi skulle have taget bolden herover, så hun kunne skyde til den, altså. Så skal hun bare skyde den herover. Fordi det er jo lige den, der var. Det skal I ikke. Har du da et problem med det? Ja. Du plejer da altid at låne vores bolde. Hvorfor skal vi så ikke låne din? Kæft, det var du dårligt til. Det er også det for i dag. Vi ses i næste video.